noch nærmere, hvad ven vi at gøre deres indsats. Kig på de mange flotte præmier, og så er der gevinst næsten hver gang. Ja, værsgo, mine damer og herrer, vær venlige at gøre deres indsats. Nu så er det sidste chance. Nummer 15 til mig. Nummer 15, ja tak. Og så bliver det spændende at se, hvem der er den heldige. Ja, det blev nummer 15, der vandt frit valg til nummer 15 på øverste hylde. Ja, det er dig, unge mand. Hvad kunne du tænke dig? Der, Mulle. Jamen, den er til min mor! Shhh, Mulle. Der er ingen grund til at skrige sådan op. Du vil jo ikke smides ud af hulen, vel? Jeg synes bare, det er skide tarveligt. Jeg har lige vundet den. Min mor har altid ønsket sig sådan en, og så negler I den bare. Så, Mulle. Kom nu ikke for godt i gang. Men hvis du er så vild for at få den... Det er sgu da min rokokkerbud! Gud, det er dig, din. Lige nu er det hulens. Men hvis du... leder denne her... prøv at se, Mulle. Skulle da ikke æde sådan en? Du vil jo gerne være med i hulen, ikke, Mulle? For helvede, mand. Du vil gerne have din pude, ikke? Tag dig nu sammen. Åben munden. Ja, sådan. Slug den. Det hele skal med. Bjørn? Kommer du, Bjørn?